Christmas memories. I've been working so hard. Hej kære venner og rigtig glædelig jul. Hvis der lige er nogen, der snakker i baggrunden, så er det fordi, jeg er hjemme hos min familie. I vores hus, som jo er der, jeg har boet i længst tid, og nogle af jer OG-følgere vil også kunne huske lyserøde blokværelse days. Og det er den sidste jul i det her hus, fordi mine forældre har faktisk solgt det. Og så i det her år, som i forvejen bare er anderledes. Jeg vil sige, at jeg selv har virkelig sådan mærket til det her på det sidste. Så det har fyldt meget for mig de sidste par uger, og har også påvirket vores jul, der bliver lidt anderledes, der bliver faktisk væsentligt anderledes, end den plejer. Men sådan tænker jeg, at det er for mange i denne tid. Det er noget med at få det bedste ud af en anderledes situation, og se, hvad det er, vi egentlig kan lære og finde ud af, at den her lidt skøre periode. Det her, det bliver altså den sidste video i jul med Sandra-serien, og er egentlig bare en lille video, hvor jeg summer op. Vil opfordre jer til at se alle de andre videoer, hvis I ikke har. Jeg har lavet 8 videoer indtil videre, tror jeg, i december, så det er jo væsentligt flere, end jeg plejer. Så jeg håber rigtig meget, at I synes, det har været hyggeligt at følge med i. Det var jo ligesom min lille hybrid mellem vlogmas og noget, jeg også kunne overskue, fordi især nummer 2 år, jeg gjorde det, jeg ved, at I rigtig godt kunne lide det, og det vil jeg også rigtig gerne lytte til, men der var det simpelthen for meget for mig. Altså sådan, der kogte jeg lidt sammen bagefter, jeg havde gjort det, hvis jeg skal være ærlig, og havde ikke lyst til at lave YouTube i rigtig lang tid, fordi jeg ligesom blev mættet. Så det er jeg jo selvfølgelig ikke interesseret i, sker. Så det her, det har ligesom været min balancegang imellem de to. Så har jeg årets store giveaway, som kan vindes inde på min Instagram, og det er en julegave, jeg har købt til jer. Det er så en alarm, der ringer et eller andet sted i huset. I år, der har jeg købt den her Prada-taske. Det er et vintage-fund. Oh my god, den er så cute. I love it so much. Det er nogle gange lidt hårdt med de her giveaways, guys. Men I fortjener det. Og jeg er løve. Løver, vi kan godt lide både at lide. Vi kan rigtig godt lide både at få og give gaver, og så er et af mine kærlighedssprog altså også bare helt klart gaver. Og det handler ikke altid kun om at være materialistisk, men i og med, at det er mit kærlighedssprog, så er det også den, jeg godt kan lide at udtrykke, når der er noget, der betyder noget for mig at give igen. Nu kommer min mormor. Jeg må hellere lige pause og vende tilbage. Nu kom min mormor og hendes mand lige og sagde god jul med afstand, for dem skulle vi ellers have holdt jul med, men de har besluttet sig for at blive hjemme, just in case. Nu er lige hurtigt noget med til mig. Viser jeg lige den her bog om krystaller. Mega cute. Og en halskæde. Jeg er lidt i tvivl om, hvad sten det er. Det her er i hvert fald turkiser, men jeg ved ikke, hvad det her er for nogen. Så hvor kom jeg fra, venner? Jo, gaver er mit kærlighedssprog. Så det er altså derfor, jeg elsker at lave en selvfinansieret giveaway. Og det er altså den her, som I kan vinde inde på Instagram. Så I behøver sådan set ikke gøre noget på den her video for at vinde den. Men jeg har 3 af de her Sandras Mystery Goodie Boxe, jeg har udløjet tidligere i jul med Sandra tilbage. Og dem udløjede jeg på den her video. Så der er faktisk 3 vindere her. Og dem kan I vinde ved at kommentere og abonnere på min kanal herinde. Og bare lige skrive, når det er done. Så trækker jeg 3 tilfældige vindere inden så længe og annoncerer dem på den næste video. Vi skal pynte juletræ op. Frederik, han er her, men han er lige ude at løbe en tur. Og de af jer, der har fulgt med, ved, at vi normalt har den her store tradition med at samles den 23. Og nu bliver vi så kun os 5 her i år. Men vi gør det hyggeligt alligevel, og jeg var også ved at se The Grinch, som faktisk er rigtig cute. Og så mangler vi The Holiday og Love Actually, som er de 2 bedste julefilm. Jeg har jo været i gang med det her projekt, hvor jeg har set en masse af de der Netflix-agtige julefilm, og jeg har også set serien Dash og Lily, og jeg synes faktisk, den var rigtig cute. Så lige en recommendation, hvis nogen af jer mangler noget at se her i juledag. Og af de film på Netflix, som er min yndlings, så kan jeg virkelig godt lide The Princess Switch, begge 2, A Night Before Christmas og A Christmas Prince. Altså, jeg kan godt lide dem alle sammen. Men jeg føler lidt, at de film, de er sådan en anden liga end, altså, Love Actually og The Holiday, det er sådan stippet over, den anden type underholdning og en anden type produktion, men
Jeg kan stadig rigtig godt lide de der lidt kliché-agtige julefilm. Rigtig glædelig jul, guys. Jeg vil egentlig bare få lavet den her video og gå sådan lidt på juleferie-agtig mode. Og ønske jer derude en rigtig glædelig jul, også under de lidt anderledes omstændigheder. Jeg håber, I passer på jer selv og på hinanden. Og ja, tager hånd om jer selv i den her tid. Det kan godt bringe nogle svære følelser op, det her med, at vi ikke har tingene, som vi plejer, og især det her med, at man ikke kan være tæt med dem, man elsker og er i familie med osv. Så husk på at give jer selv plads til det, og pas rigtig godt på jer og dem omkring jer, og tusind tak, fordi I har set med i min lille juleserie her i år, og fordi I bare følger med generelt, simpelthen. Rigtig glædelig jul, og tusind tak, fordi I så med. Hey guys. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you, baby. This